i her, jeg kaldes for en araber eller saraciner. Og jo, vikingmarked også er med, som det kaldes for Ibn Fadlan. Men mit navn er Walter de Nærgaard. Og jeg er oprindelig halvdansk, min far er dansk, min mor fra Irak. Men her i markedet her, jeg repræsenterer det muslimske verden og den store kultur, det har været der på den tidspunkt. I middelalderstid og lidt før og lidt efter. Normalt har jeg boet med som en handelsmand. Men her i Horsens, så må jeg bare en rejse. Og de der ting, det med bjæller, klokkerne og ting i sagen, det får opmærksomhed. Og så er det beskyttet med det onde øjne, det samme i blå. Blå farver og blå ting og spejlerne der, det reflekterer det der under øjen, fordi det er meget tradition i den stykke af verden. Og her man har nogle ting, der ligner dem i de der overtro og ting og sagen. For eksempel Tyrkia, det er de der blå sten, der med øjen også. Det er den, man beskytter mod det under øjen. Det kommer en sandstorm, så man kan sagtens sætte pilen ned i jord, der og i sanden, det er meget lettere. Og så man ligger et kæp rundt om kriden, så man har som en lille telt, og så man kan sætte bag under telten der. Fordi man bare sidder der, og så man er i læ. Eller hvis det er vind og regn, så man kan bruge dem som en kæp. Eller om natten, hvis det er koldt, så man kan rulle dem sammen, eller lægge dem bag en der og have en lille bål foran, så man kan få de der varme for ilt. Ja, ja. Sådan. Maveren fortsatte ud i middelalderen, mens vi gik på opdagelse. Vi havde hørt om en galende gøjler. Ham måtte vi da finde. Hvem er den galende gøjler? Men han er ude at rende. Han galer et eller andet sted længere nede på pladsen. Så vi skal gå efter lyden? Det plejer at være rigtigt. Eller klingen med flaskerne jo. Vi sælger jo lidt mjød her og lidt øl, som man kan se på mjødladen her bag i. Så. Når du siger mjød, er det helt autentisk mjød? Det er det, ja. Her der er vores mjød er brygget på ren honning. Der er ikke noget med, at vi tilsætter spiritus og så tilsætter noget honning i smag. Her der brygger vi procenterne op fra honningen selv, så det er rent mjød. Der har vi den alt fra kirsebær til lynghonning og skovhonning og alt, hvad hjertet kan begære. Vi har noget med kirsebær og også noget med lakrids. Men alt vores grundmjød er lavet på honning, vi gærer op. Så det er autentisk honningmjød. Ja. Hvad er ikke autentisk mjød? Ikke autentisk mjød? Jamen ikke for at pege fingre, men der er jo nogen, der ligesom tager den hurtige løsning og laver mjød på det grundlag, at de simpelthen bare blander honningesmag i spiritus, og så tynder det op, ikke? Og det har jo så ikke fået lov til at stå 3-6 måneder og gære, som man gjorde i gamle dage. Så der er vores forskel. Er det kraftigt mjød? Nej, det er det ikke. Altså, vi har jo nogle forskellige i forskellige styrker, men vores normale mjød, det man kalder en dagsmjød, den ligger på det, man kender som en dansk pilsner i dag, for mellem 5-6% som det højeste. Og så kan vi jo selvfølgelig også gå lidt op i styrken med en af vores bjørne derovre, som så kommer til at sidde 26%. Men det er mere en mjødsnaps. Det var almindeligt for selv børnene at drikke mjød. Der var ikke så meget adgang til rent drikkevand. Så derfor så brugte man sin honning, og det vand, man nu havde til at gære op. Og så drak man en dagsmjød til morgenmaden og til frokosten. Og så hen og længe på aftenen, så drak man så hedevin eller noget i den stil, ikke? Eller den lidt stærkere mjød. Det var ganske almindeligt, at man nød et godt glas til frokost eller til formiddagsmaden. Det var helt almindeligt. I dag ser man, at man kører under en enkelt genstand, og det vil jeg også stadig holde på. Det her, det er jo vores drikkehorn. Og det er jo stadig en enkelt genstand, jo. Og hvorledes ser det ud, når man sætter sit drikkehorn fra sig? Det sætter du ikke fra dig, for det er tomt, og så går du i seng. Eller bliver kørt hjem. Vi fandt ikke den galende gøjler, men en lille gøjler fandt vi da. Men ellers har vi en lille gøjler her, som faktisk har været i TV2 Morgen-TV og slås med Anders. Ikke også, Spil? Hvad? Var du ikke inde og slås med Anders på Morgen-TV? Jamen, jeg slog ham på skinneben. Ja, du slog ham på skinneben, ja. Fordi han ikke var særlig dygtig, ikke? Hvorfor slog du ham på skinnebenet? Fordi jeg havde lyst. Så kan jeg risikere at blive slået på skinnebenet også? Han have et våben først, man slår ikke med andre, der ikke er bevæbnet.